Ja, vi må godt komme nærmere, ja. Så der ligger holdet sjovt varme derude for længe. Ja, kom bare ind. Så tag lige trøjen lidt ned, så vi kan se det selv. Jeg har lige rettet på det, ja. Kender det også dig? Ja, jeg står jo lige nu. Jeg håber alle, som har meldt sig til at komme i hvert fald, så vi starter, for klokken er jo blevet 12:30, kan jeg se. Så jeg starter med sådan en lille, med at sige her, kære med- og modspillere, vi har jo haft nogle drabelige kampe her i dag. Mine damer og herrer, velkommen til vores julefrokost, det er lang tid. En speciel velkommen skal der lyde til Jytte, vores formand, og Per, som har fået lov at komme med i dag også. Vi i julefrokostudvalget er glade for at se, at så mange har sat tid til den tradition, og tak for det. Og vi håber, at det program, vi nu har banket sammen, det vil falde i jeres smag, og I vil få udfordringer til både det ene og det andet her. Det får vi jo se, hvor gode I er til det. Der er mange øvelser, vi skal igennem her i løbet af eftermiddagen. Så det er jo bare om at holde sig parat, så vi kan få dem løst på bedste vis. Til disse øvelser, der har vi så været så heldige at få nogle kuglepinde sponsoreret. Det ligger så derinde. Jeg har været rundt alverdens steder, men der var ikke så mange, der ville være med alligevel. Men jeg har fået fra to. Den ene. Det er to kuglepinde, det var. Og to sponsorer, vil jeg sige. Der er lidt mere, men så lovede jeg jo at sige til der, hvor jeg nu har fået tækket mig frem til dem, at jeg skulle anbefale jer til at komme. Og næste gang, for eksempel, når I skal købe en ny lastbil eller en bus, så anvender jeg selvfølgelig det over på Skandet. Og de ser frem til med det. Ja, vi kommer. Man aner aldrig, hvornår man får brug for nu. Og så er der den anden der, den er lidt mere tilgængelig, tror jeg. Det er Fine Wine. Jeg ved ikke rigtig, hvad det betyder, men det kan I jo selv tænke over. Hvornår det skal bruges. Ja. Og der er så også en hel masse konkurrencer her. Det kan jeg godt tro jer med allerede. Der er en masse flotte præmier, og der er en masse ting, vi kan vinde. Og der er også sådan, at langsiden har været givetid med sponsorater, og der er vin, og også vil jeg sige med det samme, de har også givet kaffen, vi skal have bagefter, når vi har spist, og hvis vi kan drikke kaffe, så er det på langsindens regning, så det er vi jo meget glade for. Så er der jo det, at, det vil jeg så lige nævne med det samme, at der ligger nogle kort derovre, som I må tage et af hver, når I går ud. Og så finder I det tilsvarende ude på bordene. Så skal I jo selvfølgelig sende jer der. Sådan er det. Og så kan det jo godt være, at så tænker man, nej, det kan sgu ikke passe. Ham der, eller den der, eller hvordan det er. Så er der jo så den mulighed for at gå hen til dommerbordet. Der er et dommerbord. Og komme med en klage over, at det. Det slips, det kan jeg ikke fordrage og se på, og det gør vi så ikke mere ved. Det bryder jeg slipdrømme. Og dommerne er normalt ikke til at købe. Men der kan jo være tilbud, der kan være så attraktivt, at det skal overvejes. Sådan er det. Det er dumt at afslå med det samme, ikke? Og i løbet af aftenen eller eftermiddagen her, skulle der være tvivl om svarene eller afgørelserne på de der konkurrencer og øvelser, vi skal igennem, så er det altså bare sådan, at dommeren har altid ret til at afgøre. Det er den indiskutable afgørelse, der ligger til dommerne. Dommerne er for øvrigt uden ansvar og er ganske uansvarlige. Så er der det, at nu når menuen går i gang her lige om lidt, så skal Thomas, han har lovet lige at stille op til at præsentere, hvad det er, vi skal spise, og hvad vi kan forvente os. Og
så er det sådan, at der er en gratis øl, eller et glas vin, til valg, som er sponsoreret af, Guldpumpen. Guldpumpen. Tak til. Og hvis der var nogen, der ikke fik vingummi nok i dag, så er det bare ærgerligt, men det var altså også Guldpunkt, der stod for det lille arrangement nede i handen. Ja. Så vil jeg lige sige, at Thomas, han er her i lang siden, han er altså en rigtig gutter, men han sælger en hel flaske snaps for 300 kroner. Og et enkelt glas var lidt mindre, men det kan I jo så selv opgive. Når jeg får den der enkelte øl eller vin eller hvad der, så er resten selvfølgelig for egen regning. Sådan er det. Og en lille ting til, lige til afslutning på menuen der. Hvis der er nogen, der altså ikke kan lade være med at få risalemang, så kan man købe sådan en lille en deroppe i baren. Det har han sådan nogle grunde. Og for ikke at gå helt udenom de forskellige traditioner, så har vi jo Jesper med. Det er den pæne unge mand, der står der. Som har lovet at indvige os lidt i de forskellige trækrasserier, der har været i løbet af året i familien og ved naboerne. Og hvor man kan lave ved den slags ting. Det vil han jo så indvige os lidt i. For det plejer jo at være rigtig interessant. Det ser vi selvfølgelig frem til. Kan du høre lidt om det? Og hvis der er andre, der synes, at naboens liv, eller i hvert fald sex, på en eller anden måde kan være interessant, så hører vi naturligvis gerne om, at vi gerne har en god musik. Så kan du gerne lade tovholder fra en. Og så den aller sidste ting, jeg har lovet at sige, det er, at nu har I vel alle sammen lagt en gave derude, for ellers så bliver Hans meget ked af det. For han skal jo tælle os, og det skal jo være nu Hans, for den der går noget kluder i det, og så skal han også tælle pakkerne derude. Så det håber vi, at det er i orden, og så vil jeg bare sige, træd nærmere, og så skulle vi nu være klar. Jeg glæder mig i denne tid. Nu falder julesneen. Så ved jeg, at julen kommer. Og far hver aften. Min far hver dag. Han kommer hjem. Og når han kommer hjem, jeg står og ser hans store lommer. De fyldte lommer. Jeg glæder mig på denne dag. Nu skal vi alle julemaden have. Så ved jeg, at julen kommer. Hvor ketcher jeg på hylden lagt. Og når vi maden tager, bliver sagt. Nu fyldes vores lommer. Vommer. Ja, vommer. Det er nummer to, jeg har fået her. Hver tirsdag og hver torsdag her. Men ofte mange mennesker ser. Så ved vi, der bliver spillet. Når det er slut, vi ølet tager. Og så vi mandehørm gør klar. Hvor tørst bliver adder stille. Ja. Vi tænker tit på vores piger. Hvad må de derinde siger? Må de så også hygger? Har de mon bæreklang som os? Og findes kvindehørm som vores? For humor stemning bygger. Vi elsker jo det kærespil. Men hygger os, vi også vil. Ja, det vi ikke glemmer. En tirsdag i hver måned går, og når vi sidder her, vi får lidt glæde, jeg fornemmer. Vi ser os alle lystigt om,
de ikke aktive også kom. Vi ved, de hyggen spreder. Hvor er det rart, at I er her. Og måske der kommer endnu flere, så får de rettigheder. Til sidst vil glasset hæve kægt, og alle siger skål med vægt. Vi hilser på hinanden med ønske om glædelig jul, men pas nu på med mad og sul, og for meget sødt til tanden. God jul og skål! Det er det.
Der manglede, hvad skal vi kalde det, sådan en slags festlig kirkelig fællessang. Ja. Den har vi da haft. Jo. Og det har vi tænkt os at gøre noget ved. Og det første, vi følte, vi skulle fat på, det var en præst. Han kender jeg. Han hedder Abraham. Så skulle vi have lidt miljø over det. Abraham er englænder. Så når vi synger til ham, så er det fader Abraham. Og nu er det jo sådan, så vi skal gang i motorikken også. Nogen kender den her sanghyldest til fader Abraham. De synger for. Mange kender den ikke. De synger med. Og så kommer der lidt motorik. Det sætter vi i gang i stille og roligt hen ad vejen. Så først synger jeg med dem, der måtte kunne den. Sangen alene uden bevægelser, så I kender den. Fader Abraham, fire sønner, fire sønner, havde fader Abraham. Og de drak kun lidt, og de spiste kun lidt, men de morede sig godt. Det er jo en god sund sang. Så vil jeg godt bede alle sammen at løfte venstre arm op i vejret. Venstre arm? Det bliver svært nu. Og så begynder vi at synge i takt, når vi kan, og dunker hånden ned i bordet, mens vi synger væk. Er I klar? Den venstre. Fader Abraham. Men de morede sig godt. Så er jeg bank i det her. Det er værre bank. Så tager vi højre hånd ned. Ja. Og nu er det. Fader Abraham. Så skal vi videre, så skal venstre ben med, og der snakker vi. Men de måtte sig godt. Hvor er vi med? Men de måtte sig godt. Tak for Jeg har lige et par idéer til jer, hvad I kan risikere at ryge ud i. I år, der var vi sådan lidt spændt på, hvad vi skulle byde på, og hvor meget det ville koste. Vi prøvede på at holde det sådan i ret begrænset prisniveau. Men der var også forslag om, at vi skulle lave fri bar. Ja! Det var der også meget stemning for, indtil vi opdagede, hvad det kostede. Så derved så bestemte jeg så, at på grund af dårlig økonomi og finanskrise og hvad vi ellers kan komme afsted med, så droppede vi det. Så er en anden ting, vi begyndte på. Hvad var det? Det var mere mændene, der var inde for det. At man kunne også godt tænke sig, at vi så sådan afviklede, hey, sådan et par smilende, dansende nissepiger her, så til at underholde lidt. Nej, Paul, du skal ikke gøre så sur ud, fordi jeg sagde, at det bliver aflyst. Altså, nu har vi jo muligheden for, at vi har masser af dejlige piger her, men det er aldrig nogen, der sådan rent impulsivt kunne finde på optrædelserne. Men altså, på grund af dårlig økonomi, så blev det droppet. Vi har også en tredje. Med den her lejlighed, der plejer vi også gerne at
yde sådan en lille erkendelighed til vores formand, som har gjort, ja, som regel da i hvert fald, et stort arbejde. Ja, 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 ja. Men at på grund af, hvad hedder det? Økonomisk krise. Ja, så skulle man tro, det var aflysning. Nej, der tager jeg sgu fuldstændig. Der er noget, man ikke kan aflyse. Så er det i hvert fald en tak til vores formand for den indsats, de har ydet. Vi får jo i hovedet, hvis man masser af informationer. Ja, min mailbakke, nu har jeg det sikkert sammen. Altså, den løber over en til flere gange, så jeg må bede til VT om at rydde lidt op i den. Ja, ja, det er det. Men nu er det ikke at holde en lang tal, men nogle få stikord har jeg da trods alt fundet. Det var sgu kur, jeg vil sige. Det er kur. For dagspillerne er utroligt glade for alt det arbejde, du udfører for os. Du er jo fuld gang hele tiden. Jeg håber, du også har det hyggeligt derhjemme, fordi du bruger utrolig meget tid på os. Og det vil vi alle sammen gerne sige tak for. Der har vi også bestemt os for, at du skal have en lille erkendelighed. Lille selvfølgelig, som jeg sagde. Men du skal have årets juletræ. Du kan vi have talt om, hvad skal vi give den her mand? Skal jeg have 150 ruller toiletpapir eller barbadelæner? Men nu bliver det altså årets juletræ. Vi har tilladt os på grund af størrelsen at pynte det lidt. Lad os gå, Kurt. Tak for din indsats. Så kunne vi jo synge badminton-sangen. Yeah. Jeg synes lige, du skal læse det lille kort også. Ja, yeah, det synes jeg. Åh, du må læse det først. Men det kunne godt være, der stod kærlig hilsen Vibeke måske. Oh. Jamen, det gør jeg da. Det største fornøjelse. Ja, lad os høre. Hvad vi skriver til dig? Nej, det må jeg sige. Der står her, mod aflevering af dette gavekort, udleveres diverse til et beløb af 350 kroner. Ej! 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 Til hvad? Og det er til Ankers Havecenter. Jamen, jeg siger jo mange tak, og jeg vil godt sige, at det er også rart at gøre et stykke arbejde for jer. Nå, men så var det den sang der. Ja. Og jeg kan den jo ikke ud af, næsten ikke ud af, men i hvert fald. Men jeg har den jo her. I kan jo godt. Tag lige at lære den her. Ja, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Er du klar? Styrke er forskellig, men det gør slet ingenting, for alle er tilfredse, blot vort plads, det er i sving. Der er stemning rundt om bordet, for at det bare er skønt, når vi venter og skylder snart, så er det ikke kønt, men vi alle var på vægte samme skyld. Gå ind, når vi sidder og hører.
vi havner under bordet. Nej, det gør vi. Havner under bordet. Vi havner ikke under bordet. Hvis vi havner under bordet, vi var det med samme sind.